Er du her? Du skal ikke have nogen robotter derinde. Du skal gå ud. Vi kan ikke have dig herinde. For helvede! Presidio! Skrid med dig, din børste, mand! Okay. Hey, det der kok, du lugter under armene. Er løg. Jeg har en solo, og jeg har en masse pik i jer. Pik i jer, mand. Pik. Er I med? Ja, vi er, men vi har også noget andet. I har for meget pik i jer. Nej, vi har dig. Det bliver meget pik, vi skal fortælle om til jeres ven. Din blikdåse er noget lort. Jeg har fjernet mine egne nosser. Og hans nosser. Og nu fjerner jeg dine nosser. Nej tak. Jamen, det føles så godt. Jeg synes, du skal gøre det med prinsesse Lea.